Jeg kommer fra et band, hvor det ligesom er mig, som er den udadvendte på scenen. Det er mig, der ligesom skal stå og hype folk og have interaktion med publikum. Og det er sådan en opgave, jeg har fået pålagt mig, uden at ligesom selv ville det. Men og fordi af natur, der er sådan ret indadvendt. Skulle man ikke tro, men i min opvækst og skole og så videre, der var jeg ikke den mest udadvendte. Jeg stod nærmest og rystede i stemmen, hvis jeg skulle tale med folk eller foran en forsamling, hvis jeg skulle fremlægge. Så et eller andet sted i min underbevidsthed, så er det en måde at udfordre mig selv på. Vores inspirationskilder kommer fra hele verden, og de var sådan lidt atypiske i forhold til den tid i slut 90'erne. Og hvad hedder det, der havde folk lidt svært ved at forstå, hvor der var, vi kom fra. Så vi har virkelig skulle kæmpe. Og det er ligesom også det, man må sige til mentisene. Det kan godt være, at I har meget talent, men det handler også om hårdt arbejde. Og det nytter ikke nu, når du skriver en sang og tror, at det er den bedste sang, og nu skal jeg ud og signes, som nogle af de andre shows lægger op til på en eller anden måde. Det her, det er sådan lidt mere det musikalske, der er i centrum, og artisten og udviklingen af artisten. Det er ikke, fordi jeg skal ud og lave en Agnes Obel om til en Tina Turner. Det er ikke det. Men prøv at presse dem ud i nogle hjørner og nogle steder, hvor de ligesom kan blomstre lidt mere. Og måske sige et ord, måske en sætning, som inspirerer dem. Det er ligesom det, vi har haft med os. Du ved, der er nogle artister, som har sagt et eller andet, eller en far, der har sagt et eller andet, som virkelig har sat sig, og så stadig sidder der den dag i dag og er med til at udvikle en selv den dag i dag. Ikke? Jeg vil også gerne udfordre det. Det nemmeste ville være, hvis jeg fik en kopi af mig selv. Du ved, som, du skal bare gøre, som jeg gør. Så hvis jeg får, det kunne være hvad som helst. Og de har jo ikke fortalt os, hvad det er for nogle typer, der er med, andet end de er super dygtige. Så jeg hopper bare ud i det. Jeg har sådan valgt at tage det hele i stiv arm, så jeg tager det, som det kommer. Og hvis jeg får en, som laver heavy rock, jamen så gør vi det. Hvis jeg får en Bon Iver-type, jamen så tager vi det. Så det er ikke en præference.